Efter fuldstændig vanvittig dag med Danmark med Eriksen, jamen, så optager vi den her prediction til det, der kommer til at ske den 15. juni. Ja, 14. juni har vi optaget, det er den med 14. juni og Skotland osv. Så, så nu er det den 5. juni. Vi skal lige sige, en vi går gang. Altså, det er jo helt vanvittigt det med Danmark og Eriksen, men vi må se, om vi kan få fokuseret på resten af EM. Selvfølgelig laver det Danmark til Finland osv. Så videre, så videre. Men vi må, altså, det er stadig EM, og vi er nødt til at vi er nødt til at være der. Vi er stadig fuld i EM. Vi laver predictions på alle kampe. Altså om morgenen, den kommer op om morgenen. Videoen før alle kampe går gang, så laver vi de predictions på dagens kampe, så vi lige, du ved, vi lige ser, hvad der, vi lige ser, hvordan dagen ser ud. Og det gør vi med alle kampe. Det er EM. Vi er selvfølgelig fuld i EM mode. Min EM passion, den er den rammer bunden, hvor grund af, at Danmark, de ryger, de kommer nok til at ryge ud i gruppen og så videre, så videre. Men der er ikke noget godt ved. EM, the show must go on. Vi kører videre i EM-land. Og i dag, der har vi jo nogle store kampe, jo starter, der for, okay, prøv lige at se her. Så sådan, prøv lige at se her. 14. her, det er så i går, det er så den sidste dag, åbenbart, med dagetid, med kampe tidligt, fordi i dag er der kun to kampe, Portugal, Ungarn, Frankrig, Tyskland. Lad os lige se den 16. også. Okay, så kommer det så tilbage med tre kampe, okay. Så det vil sige, den her dag, der er der mulighed for at lave noget andet indtil da. Men lad os predikte de her to kampe så kun. Portugal, Ungarn. Ungarn, jamen altså, Ungarn, det dårligste hold i gruppen. Portugal, med alle de store misser. Ronaldo, Bruno, Bernardo Silva, Carvalho på midtbanen. Der er også en, altså, Rao Felix, der han hedder, ikke? Altså fra Atletico Madrid, og Ruben Dias, årets spiller i Premier League, altså, de har gode backs og så videre, så videre. Altså, Portugal, altså, Portugal, jeg glæder mig rigtig meget til Portugal, hvor gode er de, hvor gode er Bruno, hvad rammer Ronaldo, hvad sker der, du ved, hvor gode er Portugal. Fordi Portugal var 5 år siden, men altså, jeg vil sige, holdet, Portugals hold er bedre for 5 år siden. Portugals hold er, jeg vil sige, meget bedre end 5 år siden, faktisk. Det er det faktisk. For 5 år siden, hvor de vandt ved EM, men der spillede de første 3 kampe i gruppen, de uafgjort, og de er lige videre. Ikke? Så jeg, altså, Portugal holder bedre, om det er så, om selv holder bedre, så det siger, man vinder EM, går sammen på de andre hold. Ikke? Portugal, det er en sikker sejr rundt os, og det er også et par mål, det er en 2-3-0. Lad os få gang i listen. Puskas Arena, ikke? Fordi han er sådan en legende, ikke? Så Portugal kan sikkert sejre, behøver ikke bruge så meget tid på den, gutter, de er så gode, og Ungarn er prøveknappet, hvad det hedder, i gruppen, ikke? Table her, altså Frankrig, Tyskland, Ungarn, Portugal, det er en helt eksplosiv gruppe, det er den mest spændende gruppe, der er overhovedet, fordi at Frankrig, Tyskland, Portugal er alle nogen, som altså kan vinde turneringen, du ved, så gode er holdene, det er topnavne er på alle pladser, ikke? Så det er en for sindssyg gruppe. Det her, ikke? Så glæder vi os meget, meget, meget til at se. Men ja, vi forventer selvfølgelig en sikker Portugal-sejr, forventer vi selvfølgelig, at den kommer, ikke? Så ja, hvis man har et par millioner, så smider man Portugal, og så er man altså millionær, ikke? Sikker Portugal-sejr, det bliver fucked up. Og så er det Frankrig-Tyskland. Og den er på oddset her, kan du se lige nu. Men der er Frankrig kun lidt favoritter. Tyskland har jo også et fremragende hold. Det har de. Men jeg vil lige vil sige, at Frankrig tager alligevel en sejr. Jeg tror, at Frankrig vinder med 1 eller 2 baser. Jeg ved godt, at Tyskland har rigtig mange gode spillere. Müller, Kroos, så videre, så videre. Werner på toppen, som alle begge. Så kan Havertz måske spille på toppen. Sané og så videre, så videre. Gnabry og så videre. Altså store spillere for Bayern. Men jeg vil alligevel sige, at Frankrig, det er Kanté, det er Mbappé, det er Pogba på midten, det er Benzema er tilbage, det er, altså jeg vil sige, at Frankrig har et højere niveau end Tyskland, selvom de har spillere for Tyskland for gang Madrid og Bayern og så videre, så er Kanté, som lige vinder, altså Champions League finalen, verdens bedste defensiv, altså jeg forventer en fransk sejr her, og jeg tror også, de vinder måske med 2 mål. Jeg glæder mig til at se Tyskland. Jeg føler, at Joachim Löw, han som vandt VM i 2014, jeg føler, at han er lidt afbanket nu. Han stopper også efter den her. Han stopper også efter den slutrunde. Jeg tror, at Tyskland ryger ud af gruppen. Det er det, jeg har. Det er det, jeg har oddset. Jeg tror, at Tyskland ryger ud af gruppen. Jeg tror, Frankrig 1, Portugal 2,
Det kan også godt være Portugal 1, men jeg tror Frankrig 1. Jeg tror Frankrig 1, Portugal 2. Jeg tror Tyskland ryger ud af gruppen, men det, så ryger de ikke ud af gruppen, fordi de skal blive en af de bedste treere. Så altså, drømmen er selvfølgelig, det er det drømmen for mig. Frankrig og Portugal videre som 1 og 2, og så Tyskland videre som nummer 3. For jeg vil gerne se Tyskland videre. Jeg vil gerne se Tyskland i kvalitet af faldknappen. Jeg vil gerne se de store hold, ikke? Vi skal have de store hold mod hinanden. Italien og Tyskland, du vågner op, det er en kvartfinale, det er Italien og Tyskland. Bum, det er en fremragende dag. England, Frankrig, bum, de store kampe, det skal vi have. De helt legendariske store kampe, det skal vi selvfølgelig have. Men jeg forventer en fransk sejr, Gudes. Jeg er all in på Frankrig i år. Men altså, det er ikke sådan, at jeg ryster af buksen, bare fordi Tyskland vinder. Selvom jeg har masser af penge på Frankrig, så hvis Tyskland vinder, det vil jeg synes er grineren. Det vil give et nyt perspektiv i turneringen for mig, i hvert fald det vil give en overraskelse for mig. Så hvis Tyskland vinder, jamen det vil også være fedt, selvom jeg har så mange penge på Frankrig. Når jeg spiller fodbold, jamen når jeg spiller fodbold, så kommer pengene sekundære odds og sådan noget. Selvom vi har odds og 2.000 samlet, jamen så er det stadig vigtigt, at der sker et eller andet spændende, ikke? Så ja, glæder mig psykopat meget til den her kamp, det bliver fuldstændig vanvittigt. Det bliver fuldstændig sindssygt, og vi varmer op med Ronaldos mormor klokken 18, og så rammer vi klokken 21. Monsterstream Frankrig-Tyskland, Rutters. Ikke, som sagt, kom ind på min main-kanal, og jeg streamer ind på min main-kanal. Kom ind på main-kanalen og se det sammen. Det bliver for hjernedødt, Rutters. En kæmpe dag. Måske den største dag, vi har haft indtil videre. Selvom, at England, det er også en stor dag i Spanien. Men jeg vil sige, at på det, hvis vi kigger på, hvor kampe der har været indtil videre, ikke? Der er Tyrkiet Italien, en kamp. Så havde vi katastrofedagen med Danmark, som skal i glemmebogen, fordi at Eriksen var lige ved at dø, ikke? Altså, og så har vi som sagt, det her er så i dag for mig, England, Kroatien og så videre. Det er også en rigtig stor dag for mig. Det er også en rigtig stor dag for mig, fordi jeg holder mega meget med England, men jeg vil lige vil sige, at at den her dag, det er den største dag indtil videre, for det er altså tre kæmpe lande, der er sammen i Europa. Det er den største dag. Nu starter EM for alvor. Vi skal se nogle favoritterne. Portugal og Frankrig favoritterne. Og Tyskland kan også godt være favorit til EM. Så jeg håber virkelig, at de alle tre går videre for gruppen. Jeg går ud fra, at Ungarn får 0 point. Men lad os se. Det er en kæmpe dag, det her, gutters. Så glæder jeg til det. Vi skal fucking fyre den. Det bliver en det kan kun lige meget være, så bliver det en vild dag. For Portugal skal frem med en. Frankrig frem med en. Tyskland frem med en. Der er ikke nogen anden, der kommer til at spille sådan en kedelig defensiv. Det skal frem. De store spillere, de store kasser. Vi ses. Kom ind på stream i dag. Det er så først klokken... Ja, jeg kommer først til at være live klokken 5:30. Men. Shit, det bliver en kæmpe dag, Gudas. Jeg kan næsten ikke vente med at se de her kampe. Og hvem glæder sig ikke til at se Mbappé, Kanté og gutterne i fuld 80-spring? Vi ses, Gudas. Hej.